Ja, her har vi et eksempel på et værk, som rummer det, som den første sal fokuserer, nemlig kosmos, univers, synsakten, den relation, som synet kan etablere med den ydersete virkelighed, som Eckersberg jo var jo den store øjenåbner for. Værket eksemplificerer den bevægelse, som foregår hele vejen igennem udstillingsforløbet. En rejse fra det yderste til det ydre, til det mindre ydre, til det indre, til det gradvist mere indre, og så til sidst til det allerinderste i forhold til det menneskelige rum. Men her har vi altså en pastorale scene, som Eckersberg kunne have set den med, i Venemisøen syd for Rom, hvor jeg så har improviseret over det, som foregår i den inderste del af værket, og vendt op og ned på begreberne indre og ydre, i og med at alt det, der foregår i den yderste del af værket, er det, der befinder sig på den indre side af kropsgrænsen på de modeller, jeg har foran mig, den dejlige samling får. Og det var jo også et eksperiment, om ikke en pastorale scene ville blive bedre, mere idyllisk på en smuk måde, ved at blive sat i relief, sat i rammet ind og konfronteret med det, som er den rene undergang i forhold til et memento mori. Og der opstod ideen jo ved et besøg i La Boqueria-markedet i Barcelona, hvor jeg så de mest vidunderlige eksempler på, hvad der findes på den indre side af kropsgrænsen på et får.